Lundbeck Fond-fellow Thomas Andresen fra DTU, Institut for Mikro- og Nanoteknologi, designer nanosystemer, som skal gøre kræftbehandlingen mere effektiv og mindske bivirkninger. Det jeg arbejder med, det er at lave ny medicin, og specielt ny medicin i form af nye lægemiddelfremføringssystemer, små nanokapsler, der kan føre lægemiddelstoffer frem til sygdomsramt væv på en mere selektiv måde. I designet af kapslerne er udfordringen at designe kemien, så det spiller rigtig sammen med biologien, så kapslerne både når frem til kræftvævet og frigiver lægemidlerne på det rigtige tidspunkt. Hvis vi bliver bedre til at forstå de interaktioner, så kan vi føre ideelt set hovedparten af den medicin, vi tager, frem til syge celler, og derved kurere sygdommen på en langt bedre måde, end det vi kan i dag. Thomas Andresen finder det meningsfuldt at arbejde på en løsning til at behandle kræft på en mere effektiv og skånsom måde. Alle familier stort set kender nogen, der er blevet ramt af kræft, og det er en sygdom, man dør af. Så det er jo noget, der påvirker os alle sammen, og det er noget, vi rent faktisk har relativt dårlig behandling imod.